Forebyggelse er vigtig. At vide, hvordan bakterier og virus spredes, er det første trin i at forhindre deres overførsel. Bakterier er bittesmå encellede organismer, der kun kan ses gennem et mikroskop. Der findes både gode og dårlige bakterier. Skadelige bakterier bidrager til infektioner og sygdomme. Virus er endnu mindre end bakterier. Virus kan kun overleve, når de lever inde i en levende celle. Når en virus flytter ind i kroppen, spreder den sig og kan gøre kroppen syg. Efter kroppen er inficeret, indeholder kropsvæskerne virussen. Når disse væsker efterlades på overflader, kan virussen overleve der i timer eller dage. En vært er enhver organisme, hvorpå eller hvor i bakterier og virus lever. Der er hovedsageligt tre måder, bakterier og virus spreder sig på. Hvis en vært hoster eller nyser, vil mikroskopiske dråber havne på hans hænder, og smitstofferne kan overføres direkte til en anden. Når smitstoffer spredes på en genstand, og en anden person så rører den genstand, kan smitstoffer spredes indirekte til den anden person og trænge ind i kroppen gennem næsen, munden, øjnene eller ørerne. De luftbårne mikroskopiske dråber fra et host eller nys kan bevæge sig afsted og sprede smitstoffer, når de lander på overflader eller på en anden person. Kort fortalt, så kan smitstoffer forårsage sygdom i en vært. Smitstoffer udsendes fra verden og overføres ved direkte eller indirekte kontakt eller gennem luften og smitter en ny vært. Lær mere om bakterier og virus og hvordan du forhindrer spredning af sygdom. Download det gratis hæfte på scientology.dk/rask. Et gram forebyggelse er lige så værdifuldt som et ton kur.